Vi besøger i dette indslag Bjarne Højlund i Rimerhus ved Hvidebæk. Han er kendt som gartneren med de skøre idéer. Han har lige lavet en have med eksotiske planter på 6. sal i Æggebakkeriet ved Aarhus. Min karriere sprinter bredt. Jeg har både været ude at sejle som matros, jeg arbejder som bartender på Kypern, og så havnede jeg i IT-branchen ved et tilfælde, hvor jeg har tilbragt 17 år af mit liv. Ved siden af det, der brugte jeg rigtig meget af min fritid på frø og planter, og det er jo så endt ud i nu, at nu er jeg jo gartner og har mit eget gartneri. Bjarne er nok mest kendt for hans chiliplanter. Han har gennem årene arbejdet med flere tusind sorter. Chili, det har altid været en stor del af vores lille planteverden herude. Jeg har altid været dybt fascineret af den lille stærke frugt, som kan slå en mand omkuld. Den er så alsidig, der findes så mange forskellige sorter. Og udover det har vi selvfølgelig lavet vores egen sorter. Chilien er jo super sund, samtidig med den kan slå en mand omkuld. Så den er bare sjov. Det er en sjov grøntsag. Det at lave sin egen chili er egentlig ikke så svært. Det der er at finde på, hvad den skal hedde, kan jo så være en udfordring. Men der havde vi så Chili Claus og Mads Steffensen, de kunne lige hjælpe os i skøn sammensætning i et klip. Så det er Bloody Mary. Men det sjove, det er jo alt det, der måske kan lade sig gøre, måske ikke kan lade sig gøre, eller kan det blive til noget kommercielt, eller kan det ikke. Sidste år solgte vi for eksempel 300 danske vandmeloner. Du kan tage en købe vandmelon og tage frøene for den, eller du kan købe frøene med mig eller et andet sted. Og så kan du putte den i jorden, give den noget vand, noget varme, og så i løbet af 3-4 dage, så spirer det. Så vi har jo den filosofi, vi skal prøve noget nyt hvert år. Altså nu har vi fået vandmelonerne til at lykkes, og vi har fået passionsfrugt til at lykkes. Så i år, så er det jordnødder, der er på programmet. Hvis du passer dem godt, så kan der blive en lille håndfuld på en plant. Bjarne har mange gode råd. Det er nemt at dyrke ananas. Du går ned til din grønthandler og køber en frisk frugt. Så tager du toppen af den og sætter over en kop vand. Så vil den sætte rød i løbet af en uge 14 af. Så er det bare jord, og så sol og varme til den. Så går der 18 måneder, og så har du en ananas. Som lille virksomhed, så er vi jo nødt til at hitte på hele tiden. Fordi når vi finder på noget, så kommer de store hurtigt og hugger idéerne. Så her har vi jo et nyt påfund. Vi har haft den i et par år nu. En plumeria, der stammer fra Karibien. Man ser den tit, når man er ude at rejse, som kæmpe træer. Her der får du den som en lille busk. Den får simpelthen de skønneste blomster med den skønneste duft. Her der har vi så en ting til stor undren for mange folk, der kommer. Vi har simpelthen mælkebøtter i drivhuset. Grunden til, at vi har dem, det er jo, at mælkebøtter er sunde og smager fantastisk. Faktisk bedre end rucola. Ulempen med dem er, at de breder sig til alt. Dem her, de har så den fordel, for det første, at de kønne, de får hvide eller lyserøde blomster, men de spreder sig ikke. Jamen, mange af mine planter, så bytter man med noget, der er interessant, eller man finder nogle frø, som man synes, der er spændende. Altså, en af udfordringerne for mig er jo at få det her lille bitte frø til at blive til en plant. Mange gange, der spirer et frø og får en plante ud af det, og så bliver den plante bare uinteressant. Mange gange, så er det bare for at få frø til at spire. Kan man nu det?